fandt en steppehøg derude i går, og så rastede der to i alt. De kommer jo fra Afrika, men de skal jo ikke ud høst på. De er virkelig blevet svinget op af en høstenvind. Jo, 9.34, 9.49. Det er bare lige nu her morgen, der har jeg meget travlt. Tornfald. Nu er tornfald jo erklæret, at det ikke er rovfugle. Det er mere papegøjer. Hvis du det, videnskabeligt. Det er man vildt. Rolf Christensen er en nørd. Ja, faktisk er han en supernørd. Han er blandt de fuglekikkere i Danmark, der har set flest fuglearter. 439 i Danmark, og jeg har fundet selv ca. 325 omkring. Og fuglene, de bestemmer alt i hans liv. Jeg tager derud 365 gange om året. Nogle gange to gange om dagen, og nogle gange er jeg syg eller skal på arbejde. Og det kan også regne hele dagen næsten. Men er der lige en time til sidst, så tager jeg derud, hvis det regner hele dagen, fordi jeg synes, så skal jeg derud. Det er spændende. Og spændingen fik Rolf fra Værløse til at træffe en særpræget beslutning. Jeg bosatte mig fortsat på fugle i 1991, for 28 år siden. Hvad så? Er det svært at forstå? Ja. Rolf Christensen har Facebook-siden Grenen Fuglestation, hvor han hver evig eneste dag opdaterer følgerne med dagens observationer af almindelige og sjældne fugle, som han og de andre såkaldte bøtere har set på grenen. Der er nogen, der læser det. Der er 1.100, der liker det, og det bliver læst hver dag. Og jeg påtager mig hver dag at skrive om grenens fugle, hvilket nogle gange er et stort arbejde. Der kom noget regn, der pressede på, og der var en masse rovfugle, der restede. Og så skulle jeg på arbejde kl. 9.30, det var helt usædvanligt. Så jeg var lidt på tidlinjen med nogle her observationer. Det er mit erhverv næsten. Der er ingen penge i. Så der er nogen, der siger, at jeg er Danmarks bedste fuglekikker, bøtter. Det er en stor ære. Det var det vigtigste. Måske vender jeg tilbage. Nu skal jeg børste til og lave mad bare. Jeg har ikke fået nogen børn jo. Så, og det får jeg heller aldrig. Så, og jeg har heller ikke nogen kæreste lige nu. Men det betyder ikke så meget. Især ikke, når der er mange fugle, så tænker man altså slet ikke over det. Rolf har bosat sig, så han på få minutter kan være på grenen, hvis der kommer en melding om en sjælden fugl. Han bor spartansk, så kan han nøjes med et halvtidsjob, og så er der mere tid til at se på fugle. Jeg er kun hjemme i 11 minutter. Jeg er hjemme i 11 minutter på grenen, fordi så har jeg 4 til at køre på arbejde. Så jeg skal komme kvarter før. Det fylder meget, de fugle der. Var det? Ja, ja. Så det, jeg ved præcis, hvornår jeg skal være hvor, lige omkring det her med at skifte fra fugle til arbejde. Fordi så ved jeg, hvornår jeg kan blive derude længst tid. Det betyder alt for mig at se meget på fugle, og finde meget, se meget, tælle. Men der er januardage, hvor det regner og blæser, og så går jeg en tur på stranden og finder rav, er kun ude en time. Og så er der alle de mørke timer i året også, og så der kan du ikke se på fugle. Så det hele er med solen. Solen op og ned, og årstiderne, det betyder alt. Skal vi gå 4 minutter, og jeg synes, at jeg er forrest i dag. 4 minutter? Skal vi gå til verdens ende. Ude for enden af Jylland ligger verdens ende. Ligesom grenen er det lave, så er verdens ende det høje. Og her er der en fænomenal udsigt over to have og land. Så der kan man se en masse fugle. 100 på en dag, 100 arter. Er der sølv her? Ja. Hvor er den? Kan den ses? Jeg skal nå 500, inden jeg dør jo. Det er målet. Så skal jeg blive den første i Danmark, der har set 500. Men det bliver rigtig svært. Og der er også nogen, der har set lige så mange som mig. Så det er ikke sikkert, at man overhovedet kan nå det. Og jeg kigger også ret meget her. Det er jo bedre, at jeg tog lidt mere rundt til nogle andre steder. Skagen har også sine begrænsninger. Nogle få, og det koster også. Og jeg har i øvrigt heller ikke nogen bil, jeg har kun en cykel, men jeg har altid penge til at tage sted hurtigt, hvis jeg vil. Nå, vi skal stå på linje, hvis I skal stå her. En linje den vej. Hvis Jens Andersen rykker lidt ud i det hak der. For eksempel hvis du rykker, ja.
bare lidt, så er der plads til 5. Rolf Christensen er en kontroversiel fuglekigger. Han er ubestrideligt dygtig, men har samtidig en facon, der indimellem støder kollegerne. Go there now. Og så er der lidt plads. Der er stadig plads. Jens kan rykke lidt tilbage. Sådan er hierarkiet. Og jeg er yderst. Det der, det er bare nogen fra Thy, der kommer op for at knuppe sig i vores fugle. Det er jo ikke nogen, der kan lide Skagen. En tynd omgang er det. Den blandede opfattelse af ham selv som person og hans levevis, hvor fuglene går forud for alt, tager han imidlertid med ophøje ro. Ja, det er jeg vant til. Det gør ikke noget. De må godt synes, jeg er skør. Der er andre dedikerede nørder med alt muligt. Men det er jo ligesom en elitesportsmand. De kan jo ikke gå i byen, og i hele deres barndom har de jo ikke lavet andet end det her, de er gode til. Og sådan er det sådan set også med fugle. Vi skal se på fugle, lige så længe der er nogen. Og det er tidskrævende. Og så skal vi holde kæft, så vi kan høre noget. Og så skal vi finde den sjældneste fugl i Danmark i år. Det er meget nemt. Alle kan blive gode til et eller andet. Men hvis man skal have familie og børn, så håber jeg, at det er det, man er god til. Jeg er også pædagog, og så det kan jeg også godt lide. Vinterdage der er det rigtig dejligt at være på arbejde. Og store fugletrækdage, så er det træls. Og så holder jeg også ferie, hvis jeg kan. Det er jo der, ferierne ligger, ikke? Det er jo stadig blæsende og koldt nu, men det er jo det, der giver fugle til Jylland fra Østersøen. Denne morgen i april har der været østenvind i flere dage. Det betyder, at grenen byder på arter, som ikke ses så ofte. Du tager få i luften, Tjelle. Derfor skal de sidde på grenen. I en sø, i en busk, på en pæl. Du skal bare lige sidde 10-20 sekunder, så har vi den. Og der er kun én. Kort efter solopgang kommer der en melding på bøtternes kommunikationsapp. Den yderst sjældne hvidhalsede fluesnapper sidder i et buskads kun få 100 meter væk. Rykker frimer. Hvidhalsede flue. Det er jo ikke hvad, den er til at se. Det er det ikke. Når vi kommer ned fra... I skal rykke hurtigt, men den kan godt blive der hele dagen, hvis den sidder i læ. Hvidhalsede fluesnapper. Jeg har kun fundet en på Christiansø engang. For 25 år siden. I kan godt lade jeres lort stå. Ja. Vi ses til efteråret. Så nu rykker de på hvidhalseflue. Ja, yeah, if you never saw one, I would. But will it stay? Will you stay here? Yes. Will it stay? We don't know. Men der skal bare lige komme klippesval her, mens de er derinde. Det er sådan meningen. Så er de helt udraderet. Grund af grådighed. Ja, jeg kan også blive den eneste, der ikke ser den fugl i dag, jo. Den hvide hals. Men den var jo fundet, og den er også flot. Så jeg kunne da også godt være, at jeg havde taget derhen. Havde den været topsjælden, så havde jeg taget derhen. Konkurrencen mellem bøtterne er benhård. Jo længere tid man bruger, jo bedre er muligheden for at se netop den sjældne fugl, man mangler. Hver eneste beslutning er et sats. Nu skal de så helst dippe den anden, jo. Rolf fravælger fluesnapperen i dag, og naturen belønner ham med en anden enestående fugl. Så er der siddende han, Steppehø, bag i sandrumsbordet. Steppehø, han har sat sig. Den har sat sig, ikke? Ja, klart. Den er bag sporet. Den er ikke så langt ude, men til kameraet. Jeg ved ikke. Så den er ikke travlt lige nu. Der er et spor derude til sandrummen. Der er den et stykke bagved. Ser du den, Robert? Lavt. Nå, lavt som en måge. Der. Film den. Gammel Hans Steppehø. Det var flot.
Den ligner bare sådan en stormmål ind. Der var steppeø han derude før. Den er væk, eller? Jeg ved det ikke. Den gik ud i det yderste. Okay. Så i Hvidhals Flue, ja. Var den fin? Meget fin. Kan man høre den synge eller kalde? Så langt. Så fik vi lige en melding, så tænkte vi... Så var I hurtigt. I kan se en film med den. Det er Danmarks bedste fuglested. Og bag os har vi Danmarks bedste observationspost. Og på et år, så får du set flere fugle end alle mulige andre. Alle. Der er nogen, der kan se flere arter, men så skal de være ude og køre i bil tit og være mange steder. Ja. Men hvis man skal være et sted, så skal du være på grenen. Så er der sort glente. Robert. Ja, på. Især om foråret, men også om efteråret, trækker de den forkerte vej og stopper på grenen. Og så kommer der nogen ind fra havet og ser grenen som det første land. Så derfor kommer de også ind. Og så er der forskellige slags landskabstyper. Søer, klitter, flad strand med laguner, og der er krat, og der er helt ind til skov inde ved P-pladsen. Så du får alle slags biotoper, og så får du mange arter på det. Og den er sjældent. Jeg er på grenen 365 gange om året. Ikke hver dag, men mange gange også, to gange på en dag. Så her er rigtig meget. Det er den, der kommer mest på grenen af alle. Også er dødelige. Og store dele af året er alene, men halvdelen af året er der måske en og to, og nu er det april og maj, så har der været 15 hop i dag. Og så kigger jeg indtil der ikke er flere fugle, og det skulle gerne passe med, at jeg skal på arbejde, men de fleste dage, så ja, det passer de fleste dage. Og så nogle gange kan jeg faktisk køre tidligt hjem, men ellers så kører jeg lige præcis hjem til at have 11 minutter til at tage et bad og skift, og 4 minutter på cykel, så jeg skal være hjemme kvarter før. Min arbejdsdag starter, for jeg har kun 4 minutter på arbejde på Brovandeskolen i Skagen. Og så arbejder jeg der på halvtid, 5 dage om ugen. Og nogle gange kører jeg så ud til på fugle bagefter, når jeg kommer hjem. Hvis jeg tror på det, og jeg ikke er for træt. Det kan også være, at jeg sover 20 minutter, og så tager jeg ud til på fugle. At være birder handler naturligvis først og fremmest om at se på fugle. Og for Rolf Christensen at se de rigtige fugle som den første. Nej, der er sgu mange fugle, mand. Men naturoplevelserne står i kø, når man befinder sig de fleste vågne timer på verdens ende. Sådan er det for Rolf. Og sådan er det også for Samantha Fox. Ikke nøgenmodellen, men derimod hundreven, der hver dag besøger birderne, for at se, om en af dem skulle have lagt madkassen lidt for langt fra sin taske. En rev. Du tager den ikke. Samantha ser lidt afpillet ud, men er faktisk både sund, rask og i vældigt humør. Ligesom Rolf, da denne dag i april ender med at have forårets bedste fugledag. Det er simpelthen så mange fugle. Og mange sjældne også. Med en liste af fugle, der giver masser af ekstra arbejde, når Facebook senere skal opdateres. Jo, der kommer måske 30.000 små fugle trækkende. Bog, kvækkerfinke, engpiber. Så bogfinke 10.000 eller 8.000. Og rigtig mange af de andre også. Kvækkerfinke, grøntsisken, engpiber, skovpiber. Og så kommer der sjældne fugle også. Gammelhand steppehø, gammelhand hedehø. Tre hundaftenfalke restede i en flok hele morgenen. Voldsomt i april. Uhørt i Danmark i april. Aldrig sket før med tre en flok måske i april. Og ja, og 15 rovfuglearter bliver det efterhånden små til. 12-15 rovfuglearter ser vi sådan morgen og formiddag. Og så alle de her småfugle, og så sidder der over i ellekrattet ved parkeringspladsen på grenen en hvidhalset fluesnapper, han med ring på. Den skulle have været ude på Øland, og den er fløjet op fra Afrika, og så er den nu røget 500 km for langt mod vest. Og det er helt vildt. Den skal jeg overse, når jeg kører hjem, håber jeg. Måske ser jeg den ikke. Men det var også en anden, der fandt den. Og der er meget med, at man gerne vil finde din fugle til. Robert, jeg er nødt til at kende dig. Ses! Det var sjovt. Hej. Du har fået en god opdagelse. Hej.